efter at bacon den har været i køleskabet og sprænges i en uges tid, så skal vi have tømt den ud af den beholder, man nu har den i. Og jeg har så brugt de her vakuumposer. Hvis du har i en frysepose, eller hvad det nu er, så er det lige meget. Det er samme princip. Og jeg har dobbeltpakket min. Det er altså sjældent nødvendigt. Jeg kommer til at vælge en for lille pose til at begynde med. Og som man kan se, så sidder der en masse gunk på. Krydderi og salt og væske. Det skyller vi af. Ellers bliver den bare mere og mere krydret. Plus hvis man får fat i sådan en klump bacon, når man sidder, eller et stykke af bacon, når man sidder og spiser, hvor der er sådan lige en stor klump af salt og krydderi og så videre, så er det ikke særlig behageligt. Så det skyller jeg af. Og det kan også sidde herinde under. Normalt så er det nok at gøre det under den varme hane. Eller den kolde hane. Men så fin er mit tv-køkken altså ikke. Så skal det tørres. Og det her det er et rent viskestykke, selvom det måske ikke ser sådan ud. Men jeg bruger det til den slags her, og så bliver det kogt. Men pænt bliver det ikke af det. Og det skal være så tørt som en fugtig håndflade, når det er færdigt. Sådan. Det er ikke blankt, det er mat og en lille smule fugtigt. Så skal det i køleskabet. Først i 12 timer. Så tørrer jeg den af. Vender den. Og så får den lige 12 timer mere. Det vil sige 24 timer i køleskabet. Og så er den klar til at ryge. Den nederste grill, eller den nederste rest i grillen, den dækker man med sølvpapir. Og så en liter røgsmuld. Det har jeg fundet, det passer til bunden på sådan en Weber. Lægger det ud i et U. Og det er vigtigt at få det højt og bredt, for ellers risikerer man, at gløderne de går ud i løbet af natten. Så hellere for meget smuld end for lidt. Men en liter, det plejer altid at lykkes for mig. Lige en fingerbøl, sprit, en halv eller en tredjedel låg i den ene ende. Sæt ild til det. Og det er nok til at starte gløderne. Man behøver ikke at puste ud, men det kan man godt. Resten på og sørg for, at den er helt ren, så den ikke starter en bakteriekrig på det her relativt rå stykke kød. Selvom der er salt på, så er det alligevel ikke. Og nu har det været i køleskabet i døgn, og så er det sådan lidt klistret på overfladen, og det gør, at det suger en masse røg til sig. Så skal det bare stå i en 12 timer på den her måde. Det er cirka så længe, som røgen kan holde. Luk spjældet til. Det er nede i bunden, det er helt åben. Men det her, det er næsten helt lukket. Og man kan se her, hvor lidt gløder det giver, hvis jeg lige puster det ud. Og det er altså nok til, det er der ilt nok til, selvom låget er næsten helt lukket til. Og så står det og damper på den her måde. Ryger på den her måde. Og det er nok til at ryge bækkerne, og som I kan se, så er der plads nok til en fire stykker mere, så man kan roligt lave meget ad gangen. Næste morgen, så er kødet blevet gyldent. Og nu er det her sådan en sommerdag, eller en forårsdag, jeg laver det. Og der ryger det altså lige tilbage i køleskabet igen indtil om aftenen, så jeg ikke har det til at stå i en varm grill. Og man kan se, at næsten alt smuldret er blevet lavet til gløder på den her måde. Og det her, det har holdt i 12 timer. Jeg målte det bare, eller jeg tog tid på det, og den her holdt lige præcis 12 timer. Okay, plus minus et kvarter. Næste dag om aftenen, så er det i gang igen. Og her der havde jeg ikke lige så meget smuld tilbage. Men det vigtigste er, at den er høj. Nu brænder den bare lidt kortere tid. Sprit på, ild i. Resten på, kødet på. Og så lægger jeg den anden side opad, så jeg får det rødt. Sådan at det, der har ligget på resten, ikke kommer til at ligge på resten igen. Og så kan man se, at den er 12 timer senere, eller det her det er nok så kun været 10 timer. Så er den blevet en godt gylden. Og den rest kunne jeg godt have gjort lidt bedre rent. For kul. Og så har man en fin skærefast bacon, som man kan skære i tynde skiver. Også uden en maskine. Og så er der kun det gode tilbage. Så god fornøjelse.